hej og velkommen til den her vilde video, hvor vi tager med på arbejde. Så i den her hue, den har jeg helt selv strikleret med mine fingre. Men hvad er der så under huen? Ingenting. Det er godt nok helt vildt, hva'? Ja, jeg ved det godt. Nu er jeg bare klar på dagen. Så I skal med mig på arbejde i dag? Jeg ved det. Hvor vildt. Andreas, hvad laver du så? Jamen, jeg arbejder på en svinfarm. Svingård. Men jeg skal selvfølgelig kun lige have det her tøj på, så jeg tager lige striktrøje på. Da-da-da-da. Da-da-da-da. Oldemor har lavet den her. Crazy. Så kan vi lige lave sådan trylletricks. Er jeg klar? Vi laver det vildt trylletricks. Er jeg klar? Se. Crazy. Så er man bare på. Det er vildt. Men lad os tage det hen. Nu. Ja, nu er jeg kommet på arbejde, men jeg skal lige have skiftet tøj, så det gør jeg lige. Øj! Sådan der. Nu har jeg simpelthen fået mit arbejdstøj på, men jeg skal ind i stallen. Og der tager jeg så ikke lige GoPro med. Nu går vi ind i stallen. Har jeg efter masken, og så der er lidt stram, men hvis den ikke er stram, så lugter der rigtig meget skoven, det er støv ind. Nu skal jeg bare have det her tøj af. Men før man gør det, så er linden kommer lige sådan her. Nu skal det egentlig bare have helt af. Og så er det i bad. Jeg er så færdig i bad, og håret, det er stadig helt tørt, som det var før. Det er sgu vildt godt. Før der gik ud i kulden med vort hår. Ret koldt derude. Der er jo de her 3 grader eller sådan noget udenfor. Det var sindssygt koldt, når man gik rundt med vort hår. Men nu er det bare helt tørt. Men nu skal han have spise. Så, nu er vi kommet udenfor. Jeg har lige fået noget at spise, noget drik. Men nu skal vi ordne noget med nogle få. Jeg var simpelthen så skidesmart ikke lige at fortælle jer, hvad der er, jeg skulle. Jeg er taget udenfor nu. Og så skulle vi jage nogle få ind i det hus, jeg lige stod bagved. Bare ligesom for det næste klip. Det skifter ret meget. Det næste klip, det er bare mig, der jager forne inde i huset. Bare så lige helt med på den. Nu er vi tilbage på GoPro'en. Forne, ja der. Åh, fuck, der er så hurtigt. Jeg var røget bagud. Ja, sådan der, hvor jeg skal. Ja, man! Se, jeg skal have mig. Men jeg vil sige, at jeg skal plastik. Der var lige luft, så tog lige med. Ja, herovre. Jeg var lige her. Løft dem derovre. Det er en stor flok, og det gode for, det er, at de bare de render bare efter de andre. Hvor den her plastik, jeg har fundet, så hvis den er lige sådan, så kommer de. Kom så! Simpelthen så langsomt de er. Ja, dem derovre, nu skal jeg så følge med herovre. Vi skal også lige med. Det var lidt frem, så det er sådan lidt flere forskellige flokke. Selvom det bare er én stor flok. De kan faktisk alle sammen den her vej. Så går man lige den her lidt videre. Hey, gør der! Så skal bare lige have dem her med. Det er bagerst herovre. Jeg skal selvfølgelig ikke være foran nogen for. Jeg skal kunne få dem alle sammen med. I får der i står på toppen af stenen der. Og der, nu er de alle sammen begyndt at gå den vej. Det kan ikke se ud. De løber alle sammen derovre. Jeg må bare se. Nu sidder jeg lige fast herinde. I opsmarken. Ja, der var du. Og der kan jeg komme lige ind der. Øl! Hallo. Hallo. Ja, det er godt. Det er bare mit. Det er. Jeg har lavet til, at de skal spise af det. Ja. Åh! Åh! Åh!
Der er sådan en flok derovre. Hjælp den, når den går den forkerte vej. Ja! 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 Ud! Og det er derovre, jeg kan tage det med mig. Herovre. Prøv lige at få dem her ned til højre her. Ud med dig. Ud med dig. Altså. Ind. Kom. Nu går det bare. Ja, det går der igen. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Så lad os få helt derovre. Ja, nu er de alle sammen derovre. Det er godt. Nu kommer snart det, som jeg tror er det sidste får, der skal have en i forholden herovre. Over på den anden side af hegnet. Ja, de herovre. Jeg er gået lidt væk fra indgangen, så den kunne finde vej. Nej, så er det ikke skam. Ja, den er der. Der gik den ind. Det var det sidste forhold, der er her. Hvor mange forhold? Skal være den der. Ja, sådan der er mange, hva'? Jeg tror bare, det er lam. Ja. Ej! Hvad er nu var de alle sammen herovre. Det er godt. Det gik jo lidt nemmere end sidste gang. Ja. Ja. Så er vi for nu. Kom med. Du skal ikke helt for. Eller det hedder det vel på dansk. Lange er kommet. Så er det bare lade den hygge sig indtil i morgen. Kommer de ud igen. Men jeg var faktisk i gang med at male lige før. Så det går jeg sgu bare i gang med igen. Male stikket. Det giver mit rød. Den her røde farve. Hvad så? Ja, hvad så? Hvad så, hvad så? Ja. Ja, det er godt, man. Det er godt. Ja. Så videre. Og man. Ja, det er det så det jeg har malet her. Sådan en fin farve her. Jeg har kun lige malet det der. Det er sådan her, det ser ud før og efter. Det er ret bedre. Men nu skal vi ind og have kaffe, så jeg kan ikke lige male videre. Men det gør jeg måske bagefter. Det finder jeg lige ud af.
Eller skal den svinehus igen og fodre? Det ved jeg ikke. Hvad finder du? Wow. Nu skal jeg til grisene for sidste gang. Altså ikke sidste gang nogensinde. Sidste gang i dag skal jeg i bad og skal hjem. Men først skal jeg til grisen. Så er jeg færdig. Yes. Så er man færdig i bad igen. Så skal jeg bare hjem.